verden. Ja, det her. Kan jeg vide, hvad det her er? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvor i alverden kom alt den lys fra? Mine øjne. Skib der lige der, mand. Samtidig. Jeg ved, om Tobias vil være med til at spille bordtennis eller noget. Hvor er han? Jeg hørte ham oppe i Modland for lidt tid siden. Han er sikkert ude i haven. Det plejer han at være. Nå, jeg må hellere fortælle Frida om det. Frida, hvor er du? Nå, der er du. Hey Frida, prøv lige at se, hvad jeg har fået. Kan vi ikke spille bordtennis? Frida! Ej, Tobias, jeg gider ikke at lege gemmeleg. Frida, hvad er der galt med dig? Du skal vente her. Frida, hvordan er det, du ser ud? Hvordan er det, du ser ud? Ja, du er helt gennemsigtig. Nå, gør det? Skal vi ikke bare gå ned og spille bordtennis? Det kan vi godt. Kom. Ja, okay.